som den står her, det er en globe, som I kan se, og så er Danmark en lidt for større udgave, fordi ellers ville man ikke kunne få øje på os. Altså ekset ind i denne her blå, smukke kugle. Og den bliver uddelt af vores forening, Danes Worldwide, for en indsats for at fremme danske værdier i udlandet. Og den blev uddelt første gang i 2008, og det var til en person, jeg tror, du kender, det er Michael Laudrup. Og så senest blev den uddelt i 2019, i forbindelse med vores 100-årsjubilæum til EU-kommissær Margrethe Vestager. Så Danes Worldwide er ikke helt så gammel som DBU, men trods alt har vi en del år på banen. Og vi arbejder for danske statsborgers rettigheder i forhold til statsborgerskab, familiesammenføring, skat, pension. Vi sørger for, at udlandsdanske børn har mulighed for at vedligeholde eller lære det danske sprog, og for at hjælpe udlandsdanskere med at holde de kulturelle og bånd til hjemlandet, uanset hvor i verden de bor. Og du, Kasper Juhlmann, du har formået at løse den opgave, at Danmarks navn bliver kendt også uden for vores grænser. Jeg tror også, at alle i Danmark kender dig. Da jeg fortalte det mit barnebarn i går, at jeg skulle her i dag, så sagde han, ham kender jeg ikke, det er ham, der står og råber. Jeg er ikke helt sikker på, at råb er noget af det, der er mest i din ledelsesstil, men det var i hvert fald det, som en 10-årig kunne kende dig for. Men også i udlandet, der er der mange, der har lagt mærke til dig. Og fodbold, det forener. Det forener både i lande og i byer, og se København her i rødt og hvidt er jo en helt særlig syg. Og som diplomat og også privat har jeg rejst rundt mange steder, og jeg kan love for, at på mange kontinenter, der har jeg haft flere samtaler om Laudrup og alle de øvrige, end jeg har haft om, hvad man ellers kan tale om at være stolt af som dansker, fra Niels Bohr til Karen Blixen og Kierkegaard. Det er der ikke helt så meget resonans i, som hvis man kan tale om vores fantastiske spillere gennem tiden. Og der er rigtig mange medlemmer i Danes Worldwide, der er klar med støtte. Og da du som en slags hirtfører called the battle, så at sige, og sagde til danskerne, Wembley næste uge, I bliver nødt til at møde op, så lyttede de. De sad der. Hvis man tæller efter i forhold til, hvor mange danskere, der boede i Storbritannien på det tidspunkt, og hvor mange, der rent faktisk sad på Wembley, så ville det svare til, at der var over 1 million mennesker i parken. Så det var virkelig. Jeg tror, at din personlige appel, det er noget, som folk også virkelig lyttede til og havde den følelse af, her må vi stå sammen og bakke op. Og vi buer ikke, når det går mindre godt. Og vi udvandrer heller ikke, når det vi er bag. Det siger meget, synes jeg, om danskernes og udlandsdanskernes loyalitet over for det gamle fædreland. Og det siger også noget om dig, fordi du har formået at samle os om fodbold. Du har samlet os om landsholdet. Og det var det, du sagde, du havde som nyudnævnt landstræner. Det var dit mål, og det er til fulde opfyldt helt bestemt. Du har også sagt, at fodbold er mere end resultatet. Og det har du vist i din ledelsesstil. Teamwork, demokratisk tilgang, det er noget, som vi hører fra rigtig mange af vores medlemmer i udlandet, at det ikke det, de lige mødes med, når de er på deres arbejdspladser og netværk derrundt. Men der har vi formået at i øvrigt en hård kultur at indføre noget, som mange af os synes er virkelig danske værdier, og det vil vi også sige dig tusind tak for. Ikke mindst i forbindelse med Christian Eriksens ulykke sagde du, at der er vigtigere ting i livet end fodbold. Og du ser fodbold som afsæt for noget større, et samfundsmæssigt engagement og et ansvar. Og sport og fodbold kan bryde barrierer ned og skabe nye relationer. Efter Ruslands angreb på Ukraine står vi nu i dag i en anden situation. Og du har støttet klart op om DBU's krav til FIFA om ikke at inddrage Rusland. Og i sommer 2021, der var det fantastisk at få den energi og optimisme ind ifølge EM efter corona. Det var virkelig noget, vi havde brug for. Og så her i marts, hvor verden står i en ny situation og endnu mørkere, hvor krigen i Ukraine har gjort, at vi er i en tid, vi ikke troede, vi skulle bringes tilbage til med krig i Europa. Der må man sige, at der var det et lys i mørket at se de danske og det hollandske landshold stå i Ukraines farver. Også selvom vi tabte. Men i København mod Serbien, der var der ikke muligt at få den samme solidaritet, men alligevel var der også et kæmpe lys i mørket der, fordi vores nummer 10 i parken
en scoring. Jeg tror ikke, jeg behøver at sige mere. Vi får gås ud alle sammen. Vi er jo Udlandsdanskernes Forening, og vi håber, at du i fremtiden bliver en af os. Vi håber, at du får bopæl et sted tæt på berømte klubber i Europa, men vi håber ikke, at det sker lige med det samme. Vi vil gerne beholde dig som vores landstræner en god bid endnu. Og hvis vi tænker på dine drenge på landsholdet, selvom deres vilkår jo er meget anderledes end mange af vores medlemmers, så har du også mange af de samme problematikker med børn, der gerne vil lære dansk i udlandet, med familiesammenføring, med hjem og udflytninger. Og det DBU's motto, en del af noget større, det er du i den grad repræsentant for, også i forhold til dine spillere og i forhold til at række ud til alle os danske, både her og hvor vi end er ude i verden. Og du er jo efterhånden trænet prismodtager. Du modtog prisen for årets leder også sidste år, og vi ser selvfølgelig med forventning frem til den 18. december, når finalen er spillet ved VM. Og vi ønsker dig og landsholdet alt muligt held i Katar, og vi lover, at Dansk Worldwide medlemmer, de er med jer hele vejen, uanset resultaterne på banen. Tusind tak, fordi du var Danmark kendt, og vi vil nu overrække dig prisen for årets verdensdansker 2021, og med det følger et livsvarigt medlemskab af vores forening, og det håber vi selvfølgelig, at du vil gøre god brug for sammen med din familie i årene, der kommer. Tusind tak. Tusind tak for prisen. Det er en stor ære for mig at være på den her udnævnelse, og da jeg fik det vide første gang, kan jeg huske der i efteråret, så tænkte jeg, åh, det var en stor pris. Jeg har selv været udenlands nogle gange. Jeg har været i forbindelse med Ladies Worldwide nogle gange også. Vi boede i Tyskland og med min familie og så videre, så jeg ved, hvor stor og hvor hjælpsom den her organisation er, hvor vigtig den er. Jeg har selv været ude nogle gange med vores familie, så tusind tak for det. Jeg skal også sige, at jeg føler, at jeg modtager den på vegne af rigtig mange mennesker. Landsholdet er ikke bare en træner, der står og råber. Landsholdet er på vegne af os alle sammen. Det er vores allesammens hold. De her drenge, som jeg har med at gøre, kommer fra alle dele af Danmark. Fra Østerbro i nord til Maribo i syd, og og sidde i Guldager over i vest til Østerbro her. De kommer fra alle mulige steder rundt omkring i landet. Og der er utrolig mange mennesker, der har gjort et kæmpe stort stykke arbejde for, at de har kunne komme til fodbold, da de var drenge. Og at der er nogen, der har taget sig af dem. Der er nogen, der har guidet dem. Der er nogen, der har troet på dem. Og det er vores allesammens hold. Det er vores allesammens drenge. Så det er også på vegne af hele holdet, at jeg modtager det her. Det er også et godt billede af Danmark. Så mange af drengene har taget ud, også nogle i en ung alder. Rigtig, rigtig mange af de spillere, der er med omkring landsholdet, nu bor forskellige steder i verden. Og det er ligesom om, at det tilhørsforhold til Danmark, det vokser i takt med, at de bor ude og kan se for fornemmelsen af, hvad er verden for noget, hvad er andre kulturer for noget. Så vokser det danske i sig, og man bliver mere og mere stolt over at trække den røde trøje overhovedet, og hver eneste gang, der bliver spillet landsholdsfodbold, så skulle jeg hilse at sige, at de er vanvittigt stolte. Mange af dem har vundet store ting med deres klubber. Mange spiller med i Champions League. Mange spiller med i de største adresser. Men der er ingenting, der slår at spille landskamp. Der er ingenting, der slår det for dem. Jeg har været så heldig at give debut til, jeg tror, 22 spillere i den korte tid, jeg har været træner. Hver eneste gang, der er en debut for det danske landshold, så betyder det sindssygt meget for den person, for den spiller, hans familie, det sted, han kommer fra. Og det er virkelig en stor stolthed, at de repræsenterer Danmark hver eneste gang, vi spiller. Jeg vil også gerne sige tak til støtten og opbakningen, fordi fuldstændig rigtigt, altså et godt billede af det, at på Wembley, vi skal spille semifinaler, vores fans må ikke komme til her fra Danmark, må ikke komme til London. Og lige pludselig ser vi jo 8-9.000 danskere nede på sådan en væg bag det ene mål nede på Wembley.
Og det er danskere, der bor, og deres familie, der bor i Storbritannien. Et helt vanvittigt scenarie, som vi slet ikke havde regnet med. Og det viser noget af den opbakning. Samtidig kan jeg fortælle om rigtig, rigtig mange billeder, vi har fået fra overalt i verden, når vi har spillet. Danske flag, der er hængt ud af boliger, og folk, der har samlet sig og skulle se de her kampe. Og den der opbakning, vi har fået, har været helt fantastisk at mærke. Vi gør, hvad vi kan for at repræsentere det, vi synes er det bedste ved Danmark. Nummer et, det er, at vi er ambitiøse, og vi vil gerne vinde. Og vi håber på at stå i den finale til VM. Og vi vil gerne gøre os umage. Vi vil gerne kæmpe hårdt. Vi vil gerne træne rigtig meget. Og vi vil gerne gå så langt, som vi overhovedet kan for at opnå resultater. Men samtidig vil vi også gerne være generøse. Og huske på, hvor vi kommer fra. Huske på, hvor vi kommer fra i Danmark. Og give noget tilbage til de børn, som nu prøver om at komme til at være de næste på landsholdet. Men også verdensbørn. Altså, vi er også en del af verden. Vores slogan er en del af noget større. Og Danmark, landsholdet er en del af Danmark, men vi er også en del af verden. Og med det udsyn og den generositet, som jeg synes er vigtig for os, som kendetegner os, der vil vi gerne repræsentere og spille for sejrene for børnene. Og det næste er også det sammenhold. Altså, vi blev testet, tryktestet, da Christian faldt om i parken. Og så, hvordan det, som vi mente, vi er, det er, at vi holder sammen. De andre har måske nogle bedre spillere, men når vi står sammen, så skal de altså være gode for at slå os. Og der blev vi trygtestet, da Christian faldt om. Der så vi, hvordan staten, hvordan holdet, spillerne, ja, hvordan hele Danmark stod sammen. Så når vi bliver presset af noget, så står vi sammen. Og det kendetegner, synes jeg, noget af det bedste ved Danmark, det er, at vi står sammen, når det gælder. Og det har vi også blevet kendt for, som du siger. Vi har faktisk fået nogle priser. Vi har fået i Tyskland, Bild Zeitung har det danske hold fået prisen over 12 i verden. Jeg så en stor overskrift på Washington Post, hvor der stod, we are red, we are white, we stand together side by side. Så sammenholdet, at vi kærer os om dem, som ligger ned. Vi står sammen, når det rigtig gælder. Det er noget, der kendetegner. Det vil vi gerne være med til at fastholde og kæmpe for os alle sammen og huske, at det er vores hold. Så tusind tak for prisen, jeg modtager den på vegne af simpelthen så mange mennesker, hele fodbold Danmark. Og selvfølgelig det er spillerne, der kæmper kampen derude. Det kan godt være, at jeg råber af dem, men det er dem, der spiller kampen. Så det er også til spillerne her og hele dem til at være. Tusind tak, jeg er meget æret, og tak for prisen. Og vi skal nok gøre vores bedste til at samle og begejstre i fremtiden også. Men tusind tak for opbakningen. Thank you.